Du kan jo ikke æde 85 kilo svampe. Fuck dig og din svamp. Jeg er en ule. Ja, nu kommer der nogle fucking bitches. Jeg kan se en. Så er de heller ikke usynlige, ikke? Sådan der. Der lagde de sig hele familien, du. En af gang. Åh, oh, der ligger en hånd. Jeg har købt varm gris. Granater! Jeg har købt varm gris og marmelade med gris og Tetris. Han vil ikke have nogen granater. Granater! Tag det lettere. Skal du brøle af mig? Tænker jeg nok. Hvis jeg er ophidset, så kan det jo godt være, at jeg brøler af dig. Jeg tror, at de der perserkatte, de bliver født op af en væg med ansigtet først. Jeg tror, mor bare lægger så røven op af væggen, og så... Ja, og så presser bare, og så bliver hele ansigtet bare sådan mast ind i væggen. Det er derfor, de er flade i hovedet. Det må være derfor. Hvad sker der? Er I klar? Hvorfor? De har lavet en Barrasso-klame. Barrasso-reklame-babe. Nej, karte. Kan du se det? Ja, ja. Er det ikke sådan, det staves, eller? Det har ingen anelse. Eller står der Barrasso? Nu er jeg ikke den største kaffe-grader i verden, så... Det ved jeg ikke. Okay, du kan spørge dem. Er det her, man laver der Barrasso? Vil du ikke godt fucking lide? Oh god. De der fucking sorte kræ, det var der... Fuck af, man! Jeg laver herværk. Jeg laver værk her. Hvor fanden er du? Jeg er inde i toget. Kom her. Du skal ikke være herværker i toget. Hvor satan er du, babe? Hvorfor løber han efter mig? Det var nøjere, det der. Hvorfor fuck kan man bare løbe det sådan der? Hans! Det er hjemmeplejen. Stop det pis der. Fuck nu dig. Ja, han blev ved med at løbe efter en. Ah, han vil stadigvæk have mig. Han vil stadigvæk have mig. Ah, der er to. Hvorfor er alt sløret? Alt sløret? Nej, alt det begyndte sådan at snurre rundt i spillet. Som jeg blev ramt af en eller anden raygun. Måske blev du ramt af en raygun. Jeg tror bare, en mand skæv. Ja, shrooms. Ah ja, der er jo styr på det her i Danmark, kan man jo tydeligt se. Når alle immigranterne kommer flyvende ind over grænsen, du ved. Så må vi stå fast med vores guns. Og lakke lortet hele vejen tilbage til det afskyelige land, de kom her. Huha. Ja. I Danmark er fuck af, hey, læg dig ned din... Ja, okay. En granat har været rigelig, men fire, det er også godt. Jeg kan lide fire. Min mor siger, jeg er speciel. Kunne lide... Åh, Hans kommer! Babe, ud og lås døren! Nej, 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 nej. Du må sgu tage dig sammen, og så må du gå i krig mod ham. Vi kan ikke skyde ham. For satan, da. Skal han virkelig... What the fuck? Han skal have fat... Åh, oh, shit! Ah, så teleporterer han bare lige bag os! Hvad sker der for det pis? Ud og lås... Åh, lost for babe! Nej, Hans! Bøsse! Gå han da bare! Løb, Hans er sur i hovedet! Han er sur! Han er sur, Hans er meget sur! Slå der! Han har nogle problemer, og han er ikke rigtig kan arbejde med selv. Vi har prøvet at få ham på den lukkede, men de vil sgu ikke have ham. Jeg er en viking. Så kan mine hænder stadig ikke blive kendt mere. Nu må lige have prøvet at løbe. Prøv det her. Jeg kan det ikke, som en anden kan. Det der. Det var mig. Hvordan fungerer det, når man skal bare slå på kanonen? Fucking ulen her! Det hjemme bliver jo slet ikke så hårdt. Vi har fundet en hammer. Jeg skal forbi. Det er en fin. Hov, den smuttede. Julius. Han har spyd. Hvad må den bliver knap? Det vi gjorde med impotent, tror jeg. Hvad sagde det? Op! Jeg gjorde med impotent. Sådan. Er du forfærdelig med for mine knapper? Jamen, det er jo nogle flotte knapper. Det er mine! Jeg laver det her
Nej, for satan. Jeg tror bare, den kan få mig til at sige. Nej! Du er snart med dig, ligesom i Titanic. Ligesom i Titanic. Honningmad! Der er så grønt, og det var umiddelbart mig. Han blev voldtaget i min gener! Nej! Jeg er skudt tilbage! Arbejde nu engang! Du er da fandme hævn! Du finder jeg dig, så folder jeg! Kom tilbage! Kom med, du rød! Det er landet! Yes! Du er det! Er det dig, det der? Der er sådan der, og så har vi en fremgang. Au! Så gør vi sådan der, så er det her. Bygge en tunnel! Sådan der, så har vi en. Ligesom på en avokado. Ja, og det er kun for os. Jeg har holdt min bog! Nej! Det er kun det her, hvor er det? Game on!